Jeg var 1 år gammel, da det her drab fandt sted. Min mor havde været i byen med mig. Hun havde været ude at hente og kom op i lejligheden, hvor vi boede. Det var første sal til højre. Men der er mig kravlet rundt på gulvet, hvorefter der bliver ringet på eller banket på døren, voldsomt på døren. En mand skubber døren op, og der opstår et håndgemænd i entréen, hvorefter han slår min mor ned med pistolskæftet. Efterfølgende går han rundt i lejligheden for at se, om han kan finde våben. Min mor kommer til sig selv, hvorefter manden flygter ud af lejligheden med min mor i hænden. Han vender sig om og skyder hende med en pistol. Hun dør af et enkelt skud, som er gået igennem begge lunger. Drabet på Per Juel Larsens mor, den 25-årige Anita Larsen, i februar 1945, blev efter krigen mørkelagt. Anita Larsens mand blev pålagt tavshed om drabet. Ægteparrets 1-årige søn kom på børnehjem, og som barn fik han aldrig at vide, at hans mor var blevet dræbt. 7 år senere tog faren ham til sig igen sammen med sin nye kone. Det gik helt galt, da jeg var omkring 15 år. Der havde jeg skrevet et digt. Det omhandlede en mor og en far under krigen, hvor moren var blevet skudt, og faren stod alene. Da jeg imponerede over det, jeg selv kunne, at jeg kunne skrive over digte, og gik ind og viste det her digt til min plejemor, så satte den en hel masse i gang. Og tiden efter det digt, det var kaos. Det var kaos i familien. Man troede, at der var nogen, der havde fortalt mig noget. På det tidspunkt var der ingen, der havde fortalt dig, at din mor var blevet dræbt? Min far følte sig tvunget til, at nu skulle det være, nu skulle jeg have sandheden at vide. Så han tog mig ud at køre. Og på en sidevej et eller andet sted i Gentofte, der sagde han til mig, at min mor var tysker. Hun var død. Og så viste han mig en kugle. Så siger han til mig, med den her kugle blev din mor skudt. På kuglen kan man se, at der er indslagsmærker. Han har kravet den ud af dørkarmen. Det eneste, han fortalte, det var, at han ikke kunne fortælle ret meget omkring drabet. Det måtte han ikke. De efterfølgende måneder og mange år forsøgte jeg selv at finde ud af, hvad der var sket. Jeg brugte meget af min tid på at gå rundt i København. Jeg var inde på Frihedsmuseet, jeg var inde på stort set alle biblioteker i Lyngby og i København for at finde information omkring det her drab. Jeg fandt aldrig nogensinde noget som helst. Jeg ved ikke, om man bliver mere kold, eller hvad pokker man bliver, men jeg blev sgu noget af en særling. Det gjorde jeg. Jeg havde det svært som ung mand. Kan du ikke fortælle, hvor mange år der faktisk gik, før du fik at vide, hvad der var baggrunden for drabet på din mor? Der er gået cirka 56 år. En dag i marts 2001 dukkede navnet Anita Larsen pludselig op i en avisartikel. For første gang i sit liv så Per Juel Larsen baggrunden for drabet på sin mor beskrevet. Det gik op for ham, at der fandtes en sag om drabet på moren i Rigsarkivet i København, og han søgte nu om aktindsigt. Af papirerne fremgår det, at drabet på moren efter krigen kom på modstandsbevægelsens liste over likvideringer. Det skete på trods af, at moren ifølge modstandsfolkene var blevet dræbt ved et uheld, og ikke havde gjort sig skyldig i andet end at være født i Tyskland. Da jeg læste obduktionsbeskrivelsen af hende, det var ligesom om, at alting det faldt på plads. Jeg fik en meget levende beskrivelse af, hvordan min mor har set ud.
Det kan måske synes mærkeligt, men jeg er glad for, at jeg har set de papirer. Og i dag, der bruger jeg en masse af min tid på at indsamle oplysninger omkring min mor, og jeg kommer til at se hende på en helt anden måde. Altså jeg har meget varme følelser, fordi hun pludselig er blevet min mor. Altså hun er blevet et menneske. Det var hun ikke før. Der var hun bare en sag. En sag, man havde gemt væk. Hvad er din holdning til, at man har hemmeligholdt de her likvideringssager i så mange år? Jeg tror ikke på, at det har været for at beskytte de pårørende. Vi havde en frihedsbevægelse, der havde gjort et fantastisk arbejde under krigen. De havde offret deres egen liv for den her sag. Og det ry, frihedsbevægelsen havde fået, det ønskede man ikke at ødelægge. Har modstandsbevægelsen haft noget at skjule? Ja, det har den da i nogle tilfælde. Det er da helt sikkert, ikke? Men den har ikke haft mere at skjule, end den godt kunne stå sig ved at få de ting frem. Altså det jeg er fuldstændig sikker på, at den kunne have holdt til det. Altså det er ikke sige, at der ikke er sket fejl, det er der. Gud bedre det. Og naturligvis, han har sagt, hvordan skulle det kunne lade sig gøre at undgå fejl? Der ville være fejl, men altså jeg synes, det havde været storslået, hvis man havde indrømmet de fejl. Og så til gengæld i andre tilfælde sagt, at det her var i orden.